Brown Elements og det er street danser, som sagt fra hele verden. De er vokset primært ud i det, der hedder hiphop-kulturen. Nogle af jer kan måske lægge genkendt til, når I ser dem, for de var faktisk finalister i Talent i 2008. De var også med i TV2-programmet Scenen er din. Jeg kan godt love jer for, det er en gruppe, der er fuld af energi, fuld af akrobatisk dans, og de leverer i aften et show, som er lavet specielt til jer, et såkaldt UX-danser-show. Mine damer og herrer, Ground Elements! It began in Africa. Thank you.
Thank you.